Hey, ja, endnu en video, der handler lidt om PvP, og nej, det her er ikke en af de her videoer, hvor jeg vil rigtig lære det, men jeg vil lære jer noget, som der nok er rimelig mange af dem, der har lavet kontaktformularer gør. Hvis du ser en kontaktformular i dag i de fleste amatørhjemmesider, så er der et problem. Det største problem er, at folk simpelthen prøver at lave det sikkert, men fejler så meget. Der er nogen, der så har vel gerne, der undgår deres spambots, hvilket normalt aldrig nogen rammer de der kontaktformularer, men de prøver at gå mod spam ved at tilføje en sikkerhedskode. I det mener de, at de tager to tal fra 1 til 10, og så plusser de med hinanden, skriver det i formularen, og så skal brugeren bagefter skrive det ind. Hvis de ikke skriver det ind rigtigt, så bliver e-mailen ikke sendt. Fint nok. Så hvad er problemet så med det her? For det første er det meget til et problem med, hvordan folk laver det, fordi jeg tror ikke, folk er opmærksom på, hvordan er der en hjemmeside, som fungerer, fordi det er meget transparent, hvordan en hjemmeside sådan fungerer udad til det med, en bruger kan nemt se, hvad det er, hjemmesiden sender frem og tilbage. Og det er sådan et problem, fordi hvis nu for eksempel vi tager det her eksempel, et rigtig nemt eksempel på, at hvordan en kontaktformular kunne laves. Du har, den tjekker, om du har submittet den, bagefter tjekker den om de her to, som der er dine to tal, der ligger inde om headens, det vil sige, at brugeren kan ikke se dem, men de er stadig kildekoden, og de er genereret fra 1 til 9, og de bliver så lavet til en sikkerhedskode her, og man kan taste ind i feltet sikker. Dem her, de gør vi ikke noget ved lige nu, fordi det er jo lige meget et eksempel. Og så tager han bare informationer fra de her to felter, og tjekker, om det er det samme som det her, når de her to plusser sammen. Hvis det er det, siger den, yep, du er gyldig, eller hvis ikke, siger den, how about no? Nu er de fleste nok tænker, hey, det er en fin sikkerhed, det er rigtig nice, og så undgår vi, at folk kommer og automatisk sender vores formular. Det her, det er virkelig elendigt. Man kan godt, altså, fordi altså, jeg har den der med, at lige så snart du begynder at gå ind i chapter og så videre, det mere, selvfølgelig, det er det allermest sikre, du kan gøre, men der begynder du altså også at gøre din rigtige bruger pisseirriteret. Med mindre du bruger WordPress og alle de der mega populære formularer der, så er der ingen grund til at begynde med chapter. Grunden til det er, at de spambots, der findes i dag, går ikke efter sådan nogle formularer her. Men små børn, der er script kiddies og bare generelt folk, der gerne vil irritere dig, de kan sagtens finde ud af det her uden problemer. Nu skal jeg vise jer, hvor nemt det er faktisk at overspamme den her formular på ingen tid. Lad os lige gå ind på scriptet og kan se, her har vi den. Opdaterer bare lige for sjov, og så har vi her, kan vi se, at vi har sikkerhedskoden. Hvis vi taster den forkert, jeg taster ikke noget af de andre felter, fordi der er alligevel ikke noget, der bliver gjort med dem. Og får vi, how about no? Men hvis nu vi så taster den rigtigt, så siger vi, yep, du er gyldig. Det ser meget fint ud, ikke? Den tjekker jo, om det er gyldig eller ej, og hvis den ikke er det, så er det bare fint. Her begynder problemet så at komme. Nu tænker du nok, hey, så bliver jeg ikke spammet. Fuck yeah, what awesome. Et problem. Du sendte tallene med i formularen. Hvilket betyder, at det her kan replay-attackes. Hvis vi ser i Google Chrome DevTools her, og trykker på badsecurity.php, og så headers, så kan vi se, det den sendte med. Ja, her har vi faktisk dataerne, R1, R2, R1 og R2. Faktisk kan du, jeg kan ikke lige huske, at Chrome har den funktion, men der er nemlig en, hvor du kan få det her op i en i data, du faktisk bare lige kan copy-paste, og det er alt, og så virker det. Så det er sådan lidt et stort problem, det der, at folk gør det sådan, fordi nu har du faktisk sendt det her med, så egentlig kan det være ligegyldigt, hvad formularen gør. Egentlig kan du faktisk bare, når du sender det ind, sige, at R1 er 1, R2 er 1, og så kan du bare sige sikker R2. Og så har du snydt systemet. Du kan også sige, at det er 0, 0 og 0, og så er det opvært gyldigt. Faktisk i det her tilfælde, mener jeg faktisk, at hvis du slet ikke sender noget i R1 og R2, så mener jeg faktisk, at den vil gå direkte igennem. Det kan vi lige teste for sjov, hvis vi går ind her. Trykker ind i elements. Hvis vi sletter den her, og så sletter vi lige de her to inputs. Sender. Ja, sådan der. Endnu en flaw i den. Du kan faktisk spamme den med det samme uden så meget som hovedet skulle indtaste den kode, medmindre du laver checks for det. Hvordan kan vi så gøre det her lidt bedre? Altså, jeg vil ikke gå ind i chapter og så videre, fordi det synes jeg virkelig er over the top, især for sådan en hjemmeside, efter du får ikke spam bots på dem. Det man kan gøre, er at lægge det i en session i stedet for.
Nu er det ikke længere, nu ligger det ikke længere i formularen. Det bliver ikke sendt med, det bliver gemt på serveren. Det kræver så også, at brugeren skal have åbnet formularen en gang. Men den gamle der, kan du bare lave et script, som går ind med en server og bare går ind og sender post requests. Og der behøver du aldrig nogensinde at besøge hjemmesiden først for at sende e-mail. Nu kræver det faktisk, at du skal være inde på hjemmesiden, før du kan sende den. Og lige for at nævne en ting her med den her bad security. Prøv at se her. Hvis du bare trykker refresh og send igen, så kan du sende lige så meget, du har lyst til det, som jeg snakkede om. Den her med bad security gemmer vi din session, og vi tjekker om din session. Og lige snart vi har sendt et forsøg, så sletter vi sessionen igen, så at den ikke kan replace. Så vi går ind i navn, skriver vi her, skal vi lige opdatere den, fordi den gemmer jo i session 6. Yep, du gyldig. Hvad kunne vi før? Vi kunne replay den. Continue. Nej, det kan du ikke. Du kan ikke replay den mere. Hvis du prøver at replay den, så får du bare kontaktformularen igen. Rigtig, rigtig nice. Og så ser hvad den sender. Lige for at tjekke det for sjov. Så vi sender 4-tal. Yep, det er gyldig. Som vi kan se her, så har den ikke på noget tidspunkt sendt R1 og R2 ud. Det her, det er allerede nok til at gøre spamliv, det at komme fri fra spammer, så meget mere til livs. Det sidste, man kan prøve at gøre, det er at begynde at lægge et timestamp på, fordi hvis nu du absolut skulle have en spambot på din hjemmeside, så skal man vide en ting. Spambots er fucking lazy. De går efter den allerhurtigste metode. Hvis din hjemmeside tager mere end et par få sekunder at bruge, så gider den ikke. En spambot går ind, sender med det samme, og så går den igen. Der er ikke noget med, at den sidder og venter i to minutter, før den sender din webformular. Nej, den sender med det samme. Så et lille tip kan være, at du tilføjer timestamp. Det vil sige, at du gemmer time. Bagefter, når den bliver sendt, tjekker du, om der er gået 5 sekunder siden, eller der er gået 6 sekunder faktisk, siden at formularen blev åbnet, til den bliver sendt. Det er mere, en rigtig bruger vil aldrig nogensinde kunne nå at indtaste deres navn, e-mail og deres, det de vil kontakte om, på 6 sekunder. Og igen har vi det samme med, at det bliver slettet igen bagefter, så du kan ikke replay den. Så ja, det her var sådan lidt, jeg ved godt, det selvfølgelig ikke er master security det her, men det er, jeg kan ikke forstå, hvorfor folk ikke gør sådan her i stedet for. Fordi den måde, folk gør på det nu, er virkelig elendig. Det, mere, det andet der, kan du se, hvor nemt jeg kunne udnytte det. Hvis vi går ind her igen i Even Better Security og sender 10. How about no? Jeg ventede ikke ret lang tid. Og det er mere, at en bruger, der vil spamme, vil ikke vente ret lang tid. Så hvis vi lige venter 6 sekunder. Ja, du er gyldig. Så det var allerede meget, meget mere sikkerhed på den her webformular her. Og ja, hvis vi prøver lige at replay det, så får vi bare formularen igen. Så det er allerede improved sikkerheden på den her formular meget mere. Vi er gået fra det her, hvor du faktisk bare kan sidde og gøre sådan her. Ja. Det der vil spamme mine e-mails. Nu har jeg fået omkring 15 e-mails på ingen tid. Med det andet der skal du faktisk være 5-6 sekunder mellem hver e-mail du kan sende, og du bliver nødt til at taste den kode der, for hvis du ikke gør det, så virker det ikke. Så det er det problemet er med den måde folk gør det på, og jeg håber det nok hjælper jer lidt med at undgå alle de spammer, fordi jeg ved ikke, der er nok nogen af jer, der før har oplevet at blive spammet helt vildt meget, selvom I bruger det her med tallene, ligesom jeg viser nu. Tak for så meget.